Hej, jeg er Helene fra Home i Vejgaard. Jeg står her i dag helt centralt i Øgaden, hvor jeg for kort tid siden fik lejligheden til salg her i Færgegade 59, første til højre. 7 dage senere, der havde jeg allerede fundet køberen. Så hvis du står med en lejlighed her i kvarteret, du godt kunne tænke dig at få solgt, så kontakt os, så hjælper vi meget gerne. Tag fat i os på 22 46 78 50, og så hjælper vi meget gerne dig. God dag!